hvis du så ja. Okay, vi har lige været ved et stop. Så nu har mig og Nicoline lige bygget plads, så jeg sidder foran og udsigt nu. Så er det mod Hamburg til den nye. Okay, vi har fundet, at vi kunne springe et stop over. Så det har vi gjort. Så nu sidder vi her. Der kommer til at være ret meget kø. Jeg ved ikke, om I kan se det. Men det der orange område betyder kø, så ja. Nu kører vi i hvert fald stadig afsted. Vi hører lige god musik. Okay, vi er endelig kommet til Holland. Vi har lige været inde og få vores kort og alt sådan noget. Så vi har sådan gratis bade, så skal vi bare stikke et kort, og så kan vi gå ind og bade. Og så er der swimmingpool, men lige nu skal vi ned til. Der er også sådan en sø, man kan bade i. Og så har jeg lavet sådan en rutsjebane ned. Så det skal jeg 100% også. Okay, jeg fik ikke lige filmet i går aftes, men det er næste morgen. Og Nicoline, hun sidder lige og spiser nødder, og mor sidder bare og nyder det. Og det er okay vejr, men jeg tænker, at vi snart skal op og bade. Okay, vi er ude og lige sådan tjekke det ud. Og der er sådan en kind of sø. Men vi skulle i hvert fald også se det der sted, hvor man kunne bade, eller hvad det er. Nu er vi på legepladsen, som I kan se her. Den er virkelig fin og stor og rigtig hyggelig. Okay, nu skal vi ned og have noget aftensmad, så det bliver virkelig lækkert. Okay, vi havde været hos vennerne, det var virkelig hyggeligt. Så det er faktisk 2 dage efter vi var der, men vi havde været nede og bade i går i 5,5 timer, så vi var rigtig trætte, jeg fik ikke lige filmet. Men jeg skal ned og bade nu, og min mor og min lillesøster er allerede dernede, så ja. Det næste morgen, vi sidder i bilen, vi har pakket sammen, fordi at det regnede virkelig meget i morges, som vi havde sådan vandpytter inde i vores telt, så vi besluttede bare, at vi pakkede sammen. Så nu kører vi egentlig hjemad, men jeg har nogle stops på vejen, så lige nu er vi på vej til at køre hen til McDonald's, fordi vi lige skal have noget frokost, så